Åh, så har man for mange penge. Hey, Mercedes, Tesla, penge, mange dollars, kæmpe skies. Okay, ja, DP ud. Ja, ses. Det er jo drømmen at være streamer. Men hvordan er det at leve den her drøm? Jeg føler måske ikke altid, at jeg lever drømmelivet. Penge, tid, relationer, sund kost. Nå, hvad skal vi have til aftensmad i dag? Jeg tror måske, vi har lidt lasagne igen. Om det er hjemmelavet? Nej. 13 kroner i Fakta. Den virker jo hver gang. Hvad for noget pålæg skal vi bruge i aften til råbrøden? For mig er det ikke altid nemt at finde hoved og hale i det hele. Nogle gange så føler jeg, at jeg skal have en opsparing, og andre gange så føler jeg, at jeg burde investere alle pengene i streamen. Kan jeg virkelig tillade mig at bruge al min tid på at sidde og tænke i content, i stedet for at være sammen med familie og venner, læse, I don't know, gode bøger? Hvad man nu ellers kan få hverdagen til at gå med, om hvorfor går jeg ikke ud og løber en tur, går i fitness? 82! Jeg er på vej ud af en eller anden mærkelig sidevej, hvor jeg bare bliver sådan en kældernørd, men jeg forestiller mig, at det er et iværksætteriprojekt, men egentlig så er det bare en undskyldning for at være en stor nørd. Så spørger jeg mig selv, får jeg nu lavet nok jump cuts i mine videoer? Ja, bare roligt, det får jeg i hvert fald. Spørg til mig selv, hvorfor er jeg ikke blevet partner endnu? Altså nu har jeg været i gang med det her i et halvt år. Burde jeg ikke være blevet større og bedre? Det er ikke fordi jeg er glad for de seere, eller det community, som jeg allerede har. Men jeg tænker bare, så meget tid og så mange penge, hvorfor er jeg ikke noget længere? Men hey, hvis det her liv det var rene udfordringer, så havde jeg jo nok ikke fortsat. Det er som om, når jeg er live, så forsvinder verden omkring mig. Så kan alle de der bekymringer, som jeg normalt har, de fordufter bare. Og så kan jeg have det grineren med jer, fyre den fuldstændig af og tage mig som den største way. Fordi det er lige meget. Vi gør det sammen. Jeg har det grineren med jer, og jeg føler ikke, det er noget, som jeg gør udelukkende for jer. Men det er også noget, som I tager del i. Det der med at sidde og gå live, og så kan man bare snakke med chatten, og I skriver alle mulige grinerne ting, og jeg flækker af grin, og I flækker af grin, forhåbentligvis. Der er ikke noget, der kan beskrive det. Og så kan det godt være, at man ikke altid har alle de penge, man skal bruge, eller nogle gange må vælge nogle andre ting fra, som ens andre venner har tid til. Men det er det hele værd. By the way, jeg er live på Twitch hver tirsdag, fredag og søndag fra kl. 15. Det er derfor, jeg siger streaming og så videre. Jeg er også live i løbet af ugens dage, sådan ellers, så kom endelig forbi. Og bare rolig, jeg sidder ikke og tænker, synes de nu, det er cringe? Er det for meget? Hvad laver jeg? Det er dum ud. Jeg ved jo godt, jeg ser dum ud, men det er som om, det bliver lige meget. Det handler ikke om at performe et eller andet. Det handler om at være den, man nu er, og have det sjovt på den måde, man nu synes, man har det sjovt. Og så gør man det sammen, og dem, der har lyst til at være med, de kan være med. Og dem, der ikke har lyst, de går nok ind og ser en anden streamer, hvor de synes, det er sjovt. Det at snakke frem og tilbage med jer, og sådan rent faktisk lære folk at kende, møde folk til LAN parties. By the way, jeg skal til LAN den 13. til 15. marts. Blikkerlan.dk. Er du lyst til at komme? Tjek det ud. Og få opmuntrende beskeder fra jer. Det er virkelig det, som gør, at streaminglivet bliver drømmelivet for mig. Det er som om alle de gange, jeg har følt, at jeg nogle gange har haft svært ved at tage mig sammen, eller finde motivation, eller tro på mig selv, så er der en eller anden, der har skrevet, hey, du gør det godt. Det der synes jeg er mega fedt, eller jeg tror virkelig på dig. Og I skal bare vide, at det betyder noget. Fordi man har ikke altid den der tro på sig selv, som I nogle gange tror, man bare er helt høj på hele tiden. Er det nogle gange presset? Og få det hele til at hænge sammen. Måske. Men det kan bare ikke rigtig måle sig med den glæde, den oplevelse der er. At tænde streamen og gå live sammen med jer. Altså så fra hjertet virkelig tak til hver en. Og jeg ved, outro i videoer er wackler. Og hvis du ikke er en way minister, like og sub, så ses vi på streamen.